Oh, ja, den tager du. Men er det ikke her, Beduna, hun plejer at sige, at hun er god til motorcykelrace? Nu synes jeg, du skal lade være med at trække ordene ud af munden på mig. Beduna er god til motorcykelrace. Jeg har aldrig sagt. Bettet 0 dollars på Beduna. Ja, det har jeg også. Nå. 100 dollars. Jeg racer. 200 dollars. 1.200 dollars? Hvem er det, der bare lige går og mokker sådan? Kønne for helvede, du kan ikke lide penge i det her spil, altså. Nej, jeg har... Men hvordan er det, vi trækker i pinden igen? Med controller. Men hej og velkommen til GTA. I dag spiller vi GTA, fordi det vil vi gerne. Yay! Øj, scheisse, det var. Nå, hvis vi skulle derned. Okay. Nå, vi skulle ned på den der. Ja, det er godt at ramme. Det er en god idé næste gang. Ja. Men det er godt, det er non-contact, tror jeg. Ja, det man kunne ikke ændre det. Ja, det buggede mig faktisk, det fuckede mig lidt. Nej. Du var klar til at bare skubbe alle andre ud og... Ja. Nej, du kan ikke skubbe til mig. Jeg synes faktisk, det er lidt småsvært, det her. Ja. Det er møgsvært, det her. Man skal holde lidt tunge lige i munden, som man siger. Mm. Hvis man er dårlig. Åh, dårlig. Fuck. Dårlig. Faldt du ikke over, Sange? Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, det gjorde du. Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, Thomas, dit tog! Jeg kunne bare ikke finde ud af, hvad knappen var til at gå tilbage. Nej, jeg kan ikke klare den! Kom igen, mand. Nej, jeg skal derop. What? Nej, hvem er jeg? Jeg er blevet overhalet af 3 andre mennesker i mellemtiden. Jeg har flot langt. Det er uheldigt. Jeg rammer ind i bygningen. Det var en meget besynderlig landing, det der. Kom nu, mor. Ja, tak. Det er altid godt at starte med noget bike parkour. Er vi enige? Det er jo ikke sådan noget her, jeg er god til, Kuba, altså. Det ved jeg godt. Vi spiller GTA. Hvorfor hedder det julerace? Wow. Det er fordi, at det sidste map er et julemap. Nå, okay, fordi det er ikke særlig julet. Men hvordan er det lige fløj afsted der? Ja, jeg ikke kan ramme. Wait. Oh, kom her. Ah, det var tæt på dig. Wait, hvorfor kan jeg ikke køre ind i den? Nå, det skal vi bare ikke. Wow, det var vildt det der, Thomas! Det var crazy, man. Nej, kønne, hold dig væk. Kønne. Uha, det er mål. Kønne. Det går du ikke. Kønne. Nej, det synes jeg ikke er færdigt. Kønne har den hurtigste motorcykel, jeg nogensinde har set. Nej, hvor skal man hen? Han har også kostet den. Kønne, det skal du... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor man skal hen. Er der et hop, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke der. Kønne for helvede! Nå, det er Koba. Koba, fail det der lorte hop. Nå, det er et hop, okay. Det tror jeg ikke. Ej, Koba, han går bare direkte. Nej, jeg er døde. Men det gør jeg også, fordi jeg skulle prøve at lave tricks. Så er det sgu da. Det er et hop. Jeg kan ikke dreje, mens man er på de her trapper. Hvor er det ukristeligt, det her, drenge. Stop med det. Stop med det, før hun ligger ikke. Vent, hvad? Man skal langt. Ej, jeg prøver ikke. Jamen, jeg bliver nødt til at tage chancer. Flyve de her den måde, det gik ikke. Ja, så er det værsinger, der vinder. Hold. Næh, kommer bare før. Åh, værsinger. Kan man ikke få et achievement for, hvor mange gange man er respawn nu? Fik jeg en anden plads, eller hvad? Hvem fik? Jeg er døde. Jeg håber, jeg fik førstepladsen, fordi Sange, du er død. Fuck dig. Jeg kunne lige se, at der var en, der kørte ind igennem før mig. Nice. Jeg var så tæt på at få den. Men hvordan ligger I så langt tilbage? Jeg kan ikke... Lad mig spørge. Det var da et voldsomt simpelt løb. Altså, når det er lander dernede... Ej, hvor du skulle ikke have været nummer 1, du kunne slet ikke administrere det allerede nu. Nu er det voldsomt. Ej, jeg er hovedpine lige allerede fra start. Hvordan skal man efter ikke? Kønne, lad mig spække dig. Jeg er flere stykker, jeg skal. Du skal bare op på et tidspunkt. Du skal bare op på den motorvejsbro. Du skal bare læne dig tilbage. Jamen, jeg prøvede lige at læne mig tilbage, det virkede aldrig. Nej. Nej, I skal gøre sådan, så I har baghjulet fremad. Jamen, det virkede ikke hos mig. Og så... Ja. Du skal parkere meget godt. Ja. Du skal helt op og ligge på ryggen. Ja, med hovedet nedad. Okay. Jeg kører bare udenom, mand. Jeg kunne have vundet det, hvis jeg gjorde det fra start af. Ja, jeg kørte udenom. Jeg kan ikke finde det. Ja, det synes jeg faktisk er snyd på en eller anden måde. Men for disket ham. Altså, det er lidt lige meget, jeg vandt alligevel. Hvor skal jeg hen? Ikke, hvis du bliver diskvalificeret. Du... Jamen, jeg bliver ikke diskvalificeret. Det var eddervæmt dårligt, det der. Jeg synes faktisk, det var okay. Kan vi lige lade være med at være så negativ fra dagens begyndelse?
Jeg kan bedre lide dem der, hvor man bare skal sige knaldfart fremad. Knaldfart fremad? Ja. Dem, som ikke kræver skills. Ej, jeg mistede faktisk 400, fordi jeg bettede på dig, Saki. Jeg skulle have lavet dig vinde. Jeg vandt. Jeg vandt kraftedme på mit bet. Han kom også altså på mig. Jeg bettede på dig, men ikke... Næh. Hvorfor better du på mig? Jeg vinder aldrig. Ja, det kan jeg da ikke huske, hvorfor jeg gjorde, men det, jeg tror, jeg havde en eller anden tankegang med, at du har en hurtig custom, fordi jeg kan huske, den er hurtigere end min. Og så tænkte jeg, nej, det var min custom var bare en anden farve, og jeg kørte ikke engang på custom, tror jeg. Ja, men har den ikke også bedre motor eller muligt? Nej, overhovedet ikke. Så er det jo en placebo-effekt, hvor der er bare, det vinder, der vinder. Jeg gider altså ikke det der non-contact-fis. Kan du lige tage custom af? Ja. Han der. Ja. Er I klar? Sådan der, så kører vi. Hvorfor er der en høn? Hvad? Jeg tror det var is. Ej, den har taberkejlen på. Tja, det ved jeg ikke. Det kommer til at blive spændende, det her. Jeg tænker, Saki, du vil vel have hævn, eller sådan noget. Ja. Så derfor vinder du. Ej, jeg ved, hvor jeg skal placere mit bed nu. Det er vel forhåbentlig ikke på mig. Nej. Hvem er det, der har bettet på mig, idioter? Hvorfor står den der kylling oven i Saki? Den står altså oven i køne. Hvorfor er der kun 100, der er sat på mig, og hvorfor er det der en, der ikke er trykket klar? Hvorfor er der sat 2.000 på mig? Det er jo ikke igen. Altså, grunden til, at du vandt, det var fordi mig og køne, vi chokede. Ja, jeg chokede meget. Jeg var færdig. Lad være med at sige det sådan igen. Det er den samme, der har lavet det andet map. Ja, det er sådan helt vejt igennem det her. Ah, men jeg har jo tabt på forhånd. Okay. Det er det svært. Det er det svært, og der er flere runder. Hvordan var der en, der klarede det? Så det var sådan lidt spændende. Nej. Hey. Var det Kobe, der kom op, eller hvem var det? Nej, det var Isko. Wow. Jeg ved ikke, hvad andet gjorde det. Ej, jeg er altså ikke fan. Ej, jeg er umiddelbart heller ikke den største fan. Men altså, der er et dårligt race ud af to. Det er okay, det er en okay statistik. What? Ja tak. What? Der er et eller andet mærkeligt, man kan, som ikke giver mening. Ja, lidt. Nej, hvorfor spawner man ind i huset? Hvordan skal jeg komme ud igen? Hvad døde? Kom igen. Hvorfor spawner man ind i huset? Så skulle jeg ikke respawne. What? Kan man køre på væggen? Nej, det er dumt. Kan man køre på væg? Jeg kører da op ad væggen der. Hvornår? Okay. Ej, drenge, der er house party. Altså, der er nok en grund altså til, at man vælger det her som non-contact, men altså... Det her, det er også meget hyggeligt. Det kan jeg faktisk ikke se nogen. Hvordan er I alle sammen kommet ud? Det er Mish, flytter nu. Flytter nu, der Mish. Nej. Goddammit. Det var det bare først, eller sidst, hedder det. Og sådan der. Okay, jeg vil bare sige, jeg vil sige, det her map, allerede nu har det redeemed sig selv, altså, det er blevet godt. Men det kan godt være, det er bare mig. Jeg vil ikke være i. Men Isko, ligger du ikke klart nummer 1? Jo, men derfor er det stadig elendigt. Men det er godt for mit bet. Er også mit. Jeg smed 400 på Saki. 400, og du sagde mig, at de store penge kommer lommen. Ej, om jeg gider at spawne ind i det hus igen, altså. Hold nu op. Jeg er stadig ikke kommet videre fra huset. Du skal bare læne dig tilbage. Det gjorde jeg også, men så fik jeg ikke det næste checkpoint, og det kommer jeg nok til. Ej, men du er det, jeg skubbede ikke. Jeg rørte dig ikke. Fik jeg lige noget i øjet, tror jeg. Så tæt på. Okay, det er et mærkeligt race, men jeg kan godt lide, at der er flere runder, så det er okay. Så Biduna, du kan nå at hente os på et andet runde. Ja, men jeg skal nok nå vinde. Hvor mange runder? Jeg kan ikke klare det her. Ah, okay. Jamen, der er sikkert noget, man ikke kan klare i første position. Det. Og der er iskobre der. Ja, nu er jeg blevet. Nej, man skulle derover. Ja, og man kan ikke, jeg kan ikke flyve helt over. Nej, det kan jeg heller ikke. Det giver ikke mening. Hvordan filer dig, skal vi? What, jeg døde. Hvordan kom du derover? Hvordan jeg kom hvorover? Over det hop der. Jeg hoppede bare. Ja, men det var fordi han havde slipstream, eller han havde... Jeg klarede den. Hvordan fuck kommer man derop? Det er et rigtig godt spørgsmål, men noget siger, hvor man skal bruge den her bænk.
Jeg fik den. Jeg ved ikke, hvordan man det gjorde. Jamen, du brugte bænken, ikke? Bænken? Ja, den der bænk. Nu er jeg nødt til lap 2. Sådan der. Nemt. Og så rører jeg herop. Nå, ja, jeg er død. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men altså, det er jo fint nok. Men du brugte også bænken, ikke? Jeg brugte bænken, jo. Ja. Det virker. Bænken virker, confirm. Ja. Jeg ved ikke, hvilken bænk I taler om, så. Den bænk, vi alle sammen brugte. Undtagen mig. Ja, alle sammen. Du ved, alle de gode. Jeg kan komme herop. Det står ikke, hvad man kan. Nå, nu forstår jeg den der! God fart. Jamen, hvordan skal jeg derop? What? Der er den der line, den så jeg ikke første gang. Men jeg brugte den så ikke, men... Jeg brugte den der, og det virkede rigtig fint. Det så rimelig fucking crazy ud. Ja. Boom, smæk ind i huset. Okay, det kan man selvfølgelig også vælge at gøre det. Så hopper du bare af motorcyklen. Åh, det er fandme dumt. Det er et godt race der. Jeg kan godt lide det. Hvilken line? Kan I ikke se line? Cirka line. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg kunne ikke se den i første runde, men anden runde var den der bare. Det lyder interessant. Bounce på line, altså. Jeg kan lide. Det kan så line nok ikke. Så hvor mange gange har I begået salmor i det her spil? Et par gange, men det er ikke bevidst. Nej, okay. Jamen, der er der nogen, der... Nej. Spørg om hjælp. Nej, hvad? Okay, hvordan fuck gjorde du det her, Saki? Jamen, jeg har lige... Hej, værtsinger, musen. Godvær, du blokker det hele. Ja, som om det er med vilje. Altså, jeg struggler lidt her, hvor Beduna-musen strugglede tidligere. Hvor strugglede jeg? Vinduet. Altså, hvilket af stederne? Vinduet! Vinduet? Nå... Jeg tror sgu da ikke kun mig. Hurtigste lap. Hurtigste lap. Jeg kan lige lave lidt hop der, hvordan så? Jeg har lige gjort den igen. Ja. Okay, what? Når vi bruger den der bænk? Nej! Bænk! Okay, jeg struggler rimelig meget her lige nu. Jeg kom ikke op, nej. Jamen Thomas, du er seriøst det sygeste tog. Ej, nu vinder The Mission. Hvordan kommer I over lidt af det? Det kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Fuld fart fremad! Drenge! Ej, jeg kunne ikke tage bænken. Der vandt The Mission. Det er nej. Okay, for vi kan godt lide The Mission. Så! Jamen, jeg også. Så det er bare mig, du ikke kan lide? Nok den eneste, jeg kan bette for. Wow. Bare roligt, jeg har bettet på mig selv. Jamen, jeg kan seriøst ikke klare det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan nu. Jeg kunne tidligere. Jeg tror, det må være hurtigste lap. Stikker det, så er jeg i riot mode. Altså, jeg kan overhovedet ikke komme derover. Nej, nu fucking klarede jeg det. Tillykke. Nå, men altså... Check out my stunt move her, man. 180. Det der, når man er lige ved at give op på livet, så formår man alligevel lige at presse citronen bare en lille smule mere. Jamen, så tror jeg lige, jeg vil vælge at give op lige nu. Nice. Så presser jeg lige citronen. When life gives you lemon, pres der citronen. Det er gældig. Jeg har taget citronen på i dagens anledning. Og du er sindssygt en jakke at fyre af. Det er den flotteste. Altså, albino-klonen skal da virkelig ikke snakke. Så hov. Mester pink hår med... Jeg har sgu da ikke pink hår. Hvad har du så? Jeg har sgu da helt normal. Altså, hvorfor kan jeg ikke klare det hop her overhovedet, det ikke? Jeg tror, du skal op på baghjulet og så... Jeg kan så godt opgive, altså. Der er ikke nogen grund til at... Ja, det regner. Der er 4 sekunder. Halløj. Det er den tungeste motorcykel, du har valgt i hele verden. Det kører lidt bagud og får mere fart på. Det havde jeg prøvet 3-4 gange. Ah, men altså, det er uheldigt. Jeg synes faktisk, det var et okay race. Det er ikke et race. Det er nok til den hurtigste lap-time nu. Hvad? What, man får meget, når man vinder? What a surprise. Det er lang tid siden. Jeg mistede 400, så det er fint tilfreds med, altså. Ja, Saki, hurtigste lap. Du er faktisk et halvt minut hurtigere end den hurtigste, næst hurtigste. Jeg får sigt mig også flyvende på lap 2, men lap 1, jeg anede ikke, hvad det var, jeg ikke kunne gøre. Du skal trykke space, ikke? Jo.
Ja. Altså, det er selvfølgelig uheldigt, at gå fra toppen til fjerde. Altså, det er selvfølgelig uheldigt, men altså, det er jo, hvad der kan ske, ikke? Altså, det sker jo en gang imellem. Der er nogen, der er 0 point, altså, det er værd 0. Altså. Ja, det er. Jeg laver en Anders, så det... Det må hele tiden. Hvad der er... Der går der 15 point. Men i det mindste, har jeg vundet et race. Tag den. Nej, var det ikke den der, jeg valgte? Okay, inden vi starter det at spille Washington Post streamer lige nu på Twitch. Fedt. Hvad fuck er det her? Jeg tror muligvis, vi har spillet den her før. Ja, det var den, jeg valgte. Men altså, det er jo fint nok, altså. Nej, det er det ikke. Det er her, hvor Biduna hun vinder. Ja, så smider vi da lige 500 på Biduna. Ej, nu stopper du. Jeg skal ikke have det pres der. Ha? Jeg beder også på mig selv. Jeg tror ikke, jeg var med. Nej, det var der nok ikke nogen, der var. Hvad? Jeg tror også kun, det er Biduna, men det er hende, der siger, hun har vundet, så man må jo stole på hende. Jeg kom lige til at bruge et par tusind på ammunition. Men det er jo fint nok, så har du mulighed for at smadre. Nej, GTA, nej. Jamen, det bliver vi nødt til. Det er et GTA-race. Hvorfor? Det ved jeg da ikke. Fuck, jeg er glad nu. Altså, jeg kan ikke finde ud af at skyde, men jeg tænkte, altså, jeg vil ikke slå det fra. Altså, hver køre mere end 500 meter i løb, så stiller han sig bare ud og kører Rocket mig? Adventure. What? Det har jeg aldrig nogensinde gjort. Nå, Versinger, okay. Jeg hørte 500 meter. Okay. Når man kommer til pas... 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4 meter, du skal holde din kæft. 7 meter, 8 meter. Du skal holde din kæft, gode. Åh, shit. Åh, den har vi gjort den her før. Den var lort. What? What? Hvad skete der lige der? Ej, Koma, du fuckede op på alle der. Den er så... Der er ikke nogen grund til at commit suicide, bare den grund. Nej, det er voldsomt. Altså, jeg formåede det at klare mig igennem, ikke? Så det burde du også. Ej, hvem er det, der skyder efter mig? Det er os alle sammen. Hvorfor skyder I alle sammen efter mig? Okay, jeg gør ikke. Bum! No, what? Der røg lige igennem dig! Nej, hvor bliver jeg snit? Snitsen gehapsen. Hvorfor er der egentlig 3 midt i det hele? Jeg brugte lidt helt raketter mod iskobra, og de flyver direkte igennem ham. Jamen han er en lille snyder. Han er en lille cheerleader. Jeg ville være med de der raketter, jeg tror. Ej, det var dumt, det jeg gør der. Jeg er idiot. Oj, der kan jeg gælde. Nice, jeg vil gerne... Nej, jeg kommer til stykke F! Ej, man. Fuck, en lille boost, man får, når man trykker F. Ja. Hvordan er det, man kigger bagud? F. Hvad er din kæft? Jeg har mistet hjul. Jeg tror ikke, jeg vil køre sådan her. Hvem har skudt hjulet på mig? Hvor mange opgaver? Jeg gjorde det samme! Jeg trykkede dog ikke F, jeg trykkede trekant, fordi... Nå, okay. Men det oh var my god, what? Ej, din testier, oh man, na na! Ja, jeg er da ikke cool. Ikke hvor svært det er at køre, når man mangler hjul. Jeg har lige prøvet det! Det er muligt. Det er forfærdeligt. Det er da virkelig... Hvem er den John? John, altså der. Nej! Åh, kender I det, når man bare sådan lige flyver helvedes til på de der boost? Nej, aldrig prøvet det. Nej. Jeg skal heller ikke ønske det. Nej, aldrig i livet. Åh, iskomusen! Jamen, jeg bliver nødt til lige at reset, fordi det der jul der, det... Julie! Der er jul, det der. Og Romeo står på balkongen. En alpetop. Julie. Går af mørk. Romeo. Bye boys. Ej, det var lidt for nemt på den der. Altså, jeg satte mine penge på Sakimusen. Nå, det fortrød jeg da lidt nu. Det tror jeg, GTA i løbet. Ja, men der stod, det var GTA, så tænkte jeg, så må det hellere være GTA. Ikke godt? Ja, det skulle det være med. Ja, jeg ved det godt. Så næste gang, så slår vi det fra. God idé. Nej, hvad laver du? Ja! Nej, suck i din chun! Jeg kommer til at trykke R. Vil du have badet? Get absolutely fucked. Hvad gør R? At den logger på et eller andet target. Det er sådan noget replay mode eller sådan noget, siger. Oh, okay. Jeg blev i hvert fald ikke sidst, men jeg var da tæt på det. Hold kælderdøren lukket sig i. Det var da træls. Nej, så får jeg ikke engang lov til at...
Ej, det er godt sidste sving. For jeg synes, det er rigtig mærkeligt, hvad jeg kan beslutte sig for at stige ud. Kig der 500 meter. Åh, en fed afslutning.